af en eller anden grund, så i papirbunken her, der er ikke nogen omtale af den der McBarn Virginia Blend Ready Robert. Jeg ved ikke hvorfor, at der ikke er kommet nogen omtale med, hvad der lige er sket dengang. Det kan jeg ærligt talt ikke huske, hvad søren det var, der skete. Men jeg har inden på Tobacco Reviews fundet nogle anmeldelser af den. Og dem synes jeg så lige, vi skal kigge på. Så sådan rent undtagelsesvist, så bliver anmeldelserne altså gennemgået her. Og ikke bare løber hurtigt over skærmen. Og så til gengæld, så lægger jeg altså ikke de sider ind på hjemmesiden. Vi gennemgår dem her. Og det giver mig så også lejlighed til at sige noget om noget mere om anmeldelser. Jeg har været lidt inde på at snakke om det med alle de der ting med, at folk har forskellige oplevelser. Man kan også sige, at når nogen skriver en anmeldelse, de har forskellige måder at udtrykke sig på og gøre det på. Og der er jo så også det et trick, at hvis der er en anden bestemt person, man kan se, har anmeldt mange tobakker, for eksempel inde på Tobacco Reviews, så selvom man måske ikke er helt enig i den persons vurderinger, så kan man stadig sådan se, okay, det er den måde, han gør det på. Og så får en fornemmelse af, okay, hvis han siger sådan, så kan jeg ligesom oversætte det til, i forhold til mig og mit tilfælde. Og som sagt, ikke nødvendigvis, at man er enig, men at man ligesom lærer deres måde at gøre det på. Man lærer deres smag og deres udtryksmåde at kende. Og så kan man i nogen grad sådan oversætte det til, okay, så vil det nok være cirka sådan for mig. Og derfor så synes jeg, det er værd at lige faktisk tage lidt tid til at kigge nærmere på nogle anmeldelser her. Og det er der jo så en lejlighed til her. Ja, så har vi først McBarn-folkenes egen beskrivelse. Det er jo som Jacob Groth skriver om firmaernes egne beskrivelser. De er som regel ikke karrige med rosen. Så der står selvfølgelig, a bright and elegant blend made from golden Virginias, which are specially treated to give a smooth and mild taste. Virginia Blend is recommended for young and new pipe smokers and to every Virginia tobacco lover. Og så er der en note, som siger, introduced in 1979, the Porch mentions a touch of Burley as a component. Så for at opsummere det her, det altså er en blanding af lysere Virginia-tobakker med enkelte mørke stink imellem, og at den anbefales til begyndere. Og så er den altså kommet på markedet i 1979. Jeg vidste ikke, den var så gammel. Jeg er først stødt på den for nogle få år siden. På pakken, der er altså nævnt, at der altså også skulle indgå et ganske lille stink bøle i blandingen. Og det kan vi så se i de følgende anmeldelser. Det er der nogle af anmelderne, der synes, de kan smage, og andre synes ikke, de kan smage det. Så er der alle de her gængse oplysninger, at mærke og hvem, der har fremstillet og så videre og så videre, det er alt sammen McBarn. Tobakstypen, ja, den er Virginia-baseret. Og hvad den indeholder, jamen det, når de har skrevet Burley først, men altså Burley og Virginia, der skulle ikke være nogen flavoring, altså ikke nogen smagstilsætning. Det vil jeg nu betvivle, at der slet ikke er, men det er rigtigt nok, det er ikke sådan noget, man mærker noget til på den måde. Det synes jeg heller ikke. Og skæringen, det er så broken flake, kaldet de der, ja. Posevægt, og den er fra Danmark, og der, ifølge det her, så skulle den jo altså faktisk stadig være til at få. Ikke herhjemme, må jeg så sige. Det er muligt, man kan få den et eller andet sted i udlandet, men meget bekendt kan man altså ikke få den herhjemme. Nå. Så kommer vi over i det, de kalder profile, profilen. Og det er jo så baseret på de forskellige anmeldelser, hvor
at den smag af styrken er vurderet til at være et eller andet sted mellem mild og medium. Smagstilsætning, flavoring, meget let mild, næsten umærkelig stort set, at en behagelig rumduft og af smagen ligger sådan i ligesom styrken ligger der omkring i en sted mellem mild og medium. Og et gennemsnit af vurderingskaraktererne, altså med hvor mange stjerner den har fået, det bliver 2,8, altså næsten 3 stjerner. Godt. Og så derfra kan vi jo så skride videre til de egentlige anmeldelser. Og der er så først af ham, der kalder sig Jimmings. Jeg kan fortælle, det er en, der har anmeldt rigtig, rigtig mange tobakker derinde på Tobacco Reviews. Så han er sådan en af de faste folk, som man til rigtig mange af de tobakker, man sådan går ind og kigger på, der kan man altså finde ham. Og det er jo så ham, der altså har valgt, at han vil ikke stå frem med et billede af sig selv, så han bruger det der billede af Edward G. Robinson. Så hver gang man ser det der billede af Edward G. Robinson, så ved man, okay, der har vi ham igen. Og han har sådan en meget bestemt måde at anmelde på, som sådan set er meget systematisk. Og netop det årsag er også ret informativ, selvom det jo så stadigvæk er hans vurdering. Og man kan se, at han har givet den 3 stjerner. Styrken vurderer han til at være mellem mild og medium. Han siger, at han har ikke kunne smage noget flæver. Og smagen mener han, at den er sådan mild til medium, og at rumduften er behagelig. Og så skriver han så, og bemærk den måde, han gør det på, fordi, netop fordi han har den der helt bestemte måde at gøre det på, som man ret hurtigt får sporet sig ind på at lære at kende, hvor han så skriver, "The gold and brown Virginias offer a bit of tangy citrus and a little dark fruit, as well as a fair amount of grass hay. A few drops of honey, a little tingle spice, and a light toasty wood earthiness. There is less brown than gold Virginia in the mix. The nutty, earthy, lithy molasses sweet burley in the background most of the time at its height. There's a few grains of sugar that may come from a casing and not a topping." Altså at det, han regner med, den er caset, men altså ikke har fået nogen topflavor. Så det, der ligesom er noget kunstigt, det kommer fra casing, og det sådan primært er sødemiddel. Så det ikke er noget, der forandrer tobakkens smag fundamentalt. Altså, tænk på med for eksempel kaffe, at jamen, altså selvom man kommer sukker i kaffe, jamen det smager sødere, men det bliver jo ikke en helt anden smag. Altså på den måde, så hvis man puttede noget andet i, der puttede, hvad skal man sige, kanel i for eksempel. Nå, videre. The nick hit is mild. Nå. Han har skrevet mild til medium derop, men altså nu siger han altså her, at mætningen altså er nede på en mild. Men altså okay, jeg har nær sagt, i den mildere ende er sådan mild til medium åbenbart. Nå. Won't bite or get harsh, but can get warm on the tongue when puffed fast. You may also encounter a rough edge here and there. As this is a broken flake product, it burns slightly slow, but clean and fairly cool, with a sweet, mostly consistent flavor from start to finish. Leaves a little moisture in the bowl and requires some relights. Has a pleasant aftertaste, while it's not quite as complex as my description indicates. It has enough going to hold a smoker's interest
as an all-day smoke, siger så ham Jimmix. Så den næste, det er en, der kalder sig Stevie B, som også er en rigtig, rigtig flittig anmelder derinde. Jeg tror faktisk, han har anmeldt alle de tobakker, vi har fat i indtil videre. Og han er altså noget mere begejstret end Jimmix. Han er helt op på at give den 4 stjerner. Det er topkarakter, han mener, styrken er medium, at det er en meget mild flavoring, og at smagsfylden også er medium, og at det er en særdeles behagelig rumduft. Og så kan man se her, at han har en meget anderledes anmelderstil end Jimmix. Men den er måske ikke helt så systematisk. Han har ligesom en anden måde at gøre det på. Men hvor hans stil kan man altså også godt juste sig ind på, når man har læst nogle stykker af hans anmeldelser, og så sige, okay, det er den måde, han gør det på. Og jo også bare det, at man finder ud af, hvad han kan lide og hvad han ikke kan lide, det er jo også et parameter. Også selvom man eventuelt måtte have en anden smag, og det er noget andet, man godt kan lide. Bare det at vide, hvad det er, han godt kan lide, er jo på en eller anden måde et parameter, at man kender hans smag. Hvor han så skriver, McBarn Virginia Blend. I was expecting a run of the mill, bit boring Virginia Blend. How wrong I was. When I opened mine up, the first thing I thought was, this should be called Virginia Blend Broken Flake instead of Ready Robert. It's fair to be classed as your usual Ready Robert. The aroma from the porch is quite a straightforward Virginia, one with an extra addition that I can only construe as a citrus topping. Once my bowl is packed, it light brilliantly. I thought it would due to the superb water content in it. The smoke is delicious. It has the same citrus attribution as the unlit, albeit not as strong as in the porch note. One of my favorite things about Virginia Blend is the room note. Not only is it a full Virginia, but the room doesn't get full to the brim with smoke. This would be a good blend to smoke in the company of other folks. The nicotine is dead on medium. What more can I say about that? Virginia Blend can give me a little bite if I smoke it stupidly aggressive. That's easily overcome. I don't smoke it like a greedy pig. On the pack, it says this can contain a touch of burley. This to exist in the writing only. I can't detect any. This is a great Virginia blend, one of the best, highly recommended. Og så oplyser han så videre, at den pibe, han har brugt, har været en Peterson Harp 05, at der, hvor han har købt den, var en spansk tobakshandler. Er han spanier, ham Stevie B? Jeg troede faktisk, han var amerikaner. Nå, der stod Spanish Tobacconist. Og Age When Smoked New, altså helt ny. Han har taget den lige hjem fra han har taget lige hjem fra tobaksforretningen, og så stoppet den i pipen, ikke? Ja, så det er sådan set det. Og det, man jo kan se, det er, at der er han er ikke helt enig med Jimmix i styrken. Han mener altså, at den ligger oppe på en medium styrke, hvor det mener Jimmix altså jo, at den ligger lidt under.
Han synes ikke, han kan smage noget Burley, mens at Jimmy jo synes, at han godt kan fornemme den ganske svagt spøge i baggrunden. Og det er vel der, ja, og så er Jimmy B jo altså det er mere begejstret for den, og synes, at det er vel nok en dejlig tobak, mens Jimmy synes mere, at det er sådan bare en almindelig ud af landevejen ting, der er ganske behagelig og rar at ryge og kan være en god hverdagstobak, men så er den altså heller ikke bedre end det. Så ja. Men altså, bare ved at holde de her to anmeldelser op imod hinanden, der får man jo allerede en meget klar fornemmelse af, hvad det er for noget, vi har med at gøre. Eller det gør jeg i hvert fald. Det kan godt være, at nytilkommende ikke helt har fanget koden endnu, og stadig famler lidt i blinde. Men bare rolig, det kommer, det kommer. Når man sådan selv får smagt sig igennem forskellige tobakker og set, hvad en række forskellige anmeldere skriver om dem, så kommer det altså helt automatisk af sig selv, at så knækker man koden. Så den næste, det er en, der hedder Bier, eller kalder sig Bier, som, ja, det er ikke en, man støder på nær så ofte som Jimmy og Stevie B, altså Jimmy og Stevie B, det er nok de to topanmeldere derinde, altså i forhold til altså mængden af anmeldelser. Og så er der nogle andre, de dukker op en gang imellem. Så Bier er ikke sådan en, man ser hele tiden med hver eneste tobak, man kigger på. Men i hvert fald så er han altså ikke nær så begejstret som Stevie B. Ikke engang som Jimmy, han har kun givet den 2 stjerner. Han vurderer styrken til at være mild til medium, en meget mild flavoring, en medium smag og en tålelig rumduft. Der kan man godt se en vis modsætning til Stevie B der. Der var altså syntes, at det var jo helt fantastisk. Altså rumduften, det gjorde altså, det var simpelthen den perfekte tobak at ryge i andre selskab. Det Bier mener altså kun, den er tålelig. Nå, så siger han, a similar offering to Virginia No. 1 with less flavoring and maybe a slightly less delicate taste. Nice average Virginia, quite fruity, grassy, sweet, sour, a bit dirty at times, good careless smoke, with nice burning qualities, slightly bitey. Den kan altså godt bide lidt, siger han. Hvor Stevie B jo sagde, at det var altså kun, hvis han pulsede løs som en sindssyg, at så bed den. Jimmy, han indtog et mellemstandpunkt der. Men det der, han skriver med, er bit dirty at times. Der Jimmy skrev jo sådan et eller andet med hard corners eller noget i den stil, ikke? At der kan altså være en anelse kras og sådan lidt rustik. Og ellers så kan man jo sige, at i det, der sådan ligesom ikke er hans smag, men de sådan mere faktuelle oplysninger, der ligger han jo egentlig meget godt på linje med de to andre. Han nævner ikke noget om, hvorvidt han kan spore Burley eller ej i, men han skriver i hvert fald ikke, at han kan man sige, så der ligger han vel mest på linje med Stevie B. Og også det, at han skriver less flavoring, altså en Virginia number one, mindre sødme tilsat end den, men altså han åbenbart mener, at der er en lille smule. Han skriver også med flavoring very mild. Han skriver ikke non-detected. Og det var Stevie B jo også omkring, at han mente, at der er sådan en antydning både i dåseduften, ikke? Altså når man lugter til tobakken, og når man ryger den, at der er sådan en antagelse af et eller andet sådan citrusagtigt, som han mener, det er ikke
naturlige Virginia-smag. Han mener, det er en eller anden form for flæver, den har fået der. Og det, det var Jimmix jo ikke rigtig inde på, eller Jimmix mente, at det kunne være, at der var en anelse sødlig casing, men meget lidt. Men han skrev jo faktisk non-detected med flavoring. Så ja, der er lidt uenigheder, men alligevel, vi begynder ligesom mere og mere at få en fornemmelse af, hvad er det for noget, vi er med at gøre her. Og det vil, hvad der er at sige om det. Så er den næste en, der hedder Scando. Ham kan jeg ikke lige umiddelbart huske at være stødt på i andre sammenhænge. Men det kan godt være, at der er nogle andre anmeldelser af ham, hvis man nærkigger i papirerne med alle de forskellige anmeldelser af de forskellige tobakker der. Men i hvert fald skriver han, my review is based, med stjernerne og alt det andet der med de overordnede oplysninger. Det var lidt for hurtigt der, undskyld. Men han har givet den 3 stjerner, han mener styrken er medium, en mild flavoring. Det er den højeste grad af flavoring, vi har mødt endnu. Altså, vi har haft meget mild og slet ikke mærkbar, men han mener, at der er en mild flavoring. Det er lidt interessant. Men smagen mener, han er mild til medium, og et sted mellem behagelig og tålelig for rumduften, der ligger han altså sådan midt imellem Jimmix og Beer, hvad det angår. Nå, Scando der, han skriver så, my review is based on the first of 2 50 grams porges coming from Hedjainus in Amsterdam. Han er åbenbart hollænder, ham Scando. Virginia blend is not distributed in Italy. Nå, så er han italiener. Nå, okay, han har været på ferie i Holland, og så købt nogle pakker af den. Og så er han kommet hjem til Italien og har ikke kunne få den, og det synes han er lidt ærgerlig. Virginia blend is not distributed in Italy. What a pity. Okay, så skriver han så videre. As per the description in the pouch, Virginia blend is mostly Virginia. From 3 continents and just a touch of Burley. Seems the intention of the blender to be declared as offering a product for the younger people and the new pipe smokers. And I think it's honest to I think it's honest and appreciable as well. Virginia blend is not the usual Virginia blend BC. Det er jeg faktisk ikke sikker på, hvad han mener med BC. Nå, lige meget. Which is normally associated with pipe tobacco for young girls. The blind smell of the porch aroma is good. Grassy, malty, and the usual honeyish note, typical of McBaron's. Something resembling to an Assam tea. At the eye, the weed is a multi-tone colored ready rabbit, let's say medium blonde, with very bright flicks and some darker. You immediately is you're just perfect. But even more now that I've re-reached half the porch. God. I have just loaded a sandblasted Savinelli Ponte Uno straight billiard medium bowl. But I can say that Virginia blend runs fine with the most part of my arsenal dedicated to Virginias. The smoke starts mild to medium. The aroma reflects the tin. I don't detect any spicy no note. As it may happen with Virginia number 1. Just well-rounded malty Virginia. Comparable in my mind, I will check it out ASAP.
AP as soon as possible with old Godfrey. As long as the ball progresses, the strange is going to the medium and the smoke just tickles the nostrils. No gurgle, no bite, no hose smoke, no insanely hot pipe. Three solid stars, my preference goes still to Virginia number one, being just more complex. Nå. Jeg er lidt overrasket over, at han sammenligner med Old Godfrey. Det synes jeg ligger lidt langt fra. Jeg kan bedre forstå, han kalder det sådan en lidt en lillebror til Virginia number one, som han åbenbart er meget glad for. Ja, og der er vel ikke så meget mere at sige om det. Så den næste, ja, Emeritus account står der. Det er, altså, det er simpelthen en eller anden, som har opsagt sin konto, eller hvad hedder sådan noget, ikke? Altså, har sløjfet sin profil. Så dem kan man se en del af, sådan nogen. Og der sker åbenbart det derinde, at hvis man dropper sin profil, så forsvinder profilnavnet også, så man kan, altså hver gang man ser en eller anden Emeritus account, så kan man ikke lige vide, hvem det er. Altså så kan det være, at der er nogle af dem, hvor man sådan kan gætte sig lidt, ikke? Og se nogle ligheder i sproget og måden at anmelde på, hvor man så kan sige, okay, det kunne godt være den samme, der havde skrevet de to anmeldelser, men sikker kan man jo ikke være. Nå, men denne her uvisse person har altså givet den 3 stjerner. Han mener, styrken ligger omkring medium, flavoring mild, smagen medium til fuld. Nå, det var pokkers. Han synes altså, det er en relativt kraftig smagsfylde og en behagelig rumduft. Okay, han skriver så, I purchased 100 grams tin. Nice surprise, coarse cut, ready rubbed, thus pressed, medium brown color. The somewhat sour aroma reminds me of fresh walnut and malt. Before filling, I first rub the Virginia between thumb and finger to reduce it and pack better in my calabash. Lid twice. The first lid stows the surface, then after a while, the second lid goes better. I expected a quite sharp taste. None of that. This is surprisingly mild and yet a tasteful Virginia. No tongue bite. The basic taste is typical Virginia, comparable to Virginia Flake from Samuel Gavitt. No. Marlin. No. Så kommer han med en helt strip red race der. Marlin Flake, Old Godfrey, her Hello the Wind. An H.H. Mature Virginia. Nå, mener han det? Ja, det skal han jo have lov at mene. The above may mentioned aroma of not and more malt increased towards the end of the bowl. In a calabash, it is difficult to evaluate if this burns hot. For me, this will be a regular smoke. If you like Virginia, try a tin. Okay. Ja, der kan man bare se, hvor forskelligt folk oplever. Det ligger meget langt fra mit indtryk, det der. Eller ikke, at det sådan er en typisk Virginia, men han sammenligner det jo altså med nogle ting, jeg nok ville placere et pænt stykke fra. Men altså, fred være med det. Så den næste, det er en, der, hvad kalder han så, Dobbin Thedam. Nå, ja. Dobbin Thedam. Jeg ved ikke, hvordan han vil udtale det. Nå, den har fået 3 stjerner. Styrken mener han er mild, flavoring mild. Smagen er mild til medium og en yderst behagelig rumduft. Og det lyder meget kort anmeldelse, lyder kort og godt. The little touch of burley in this non-aromatic works well. One of my favorites from McBarron. Okay. Ja.
Det var, hvad han havde at sige om det. Okay, og så har vi endnu en af de her emeritusser, eller emerita hedder det faktisk, hvis man skal være helt korrekt. Han har givet den 3 stjerner. Han siger, at styrken er mild til medium. Flavoring mener han også er mild til medium. Smagen er medium og en behagelig rumduft. Godt. Og han skriver så, I bought an ounce hedder det, of this from a tobacco shop for an ounce. Ja, det må være prisen. Så er det bare, i hvilken valuta der er tale om. 4 hvad for noget. Nå. Upon opening the container, I detect nuttiness, a hint of sour, and faint vanilla aroma. Broken flake is nice, good, more moisture level, packs better in a large bowl, too light. Tamp as you light. Once lit, burns a tad hot and requires a little care, but not much. Taste is very relaxing, with hardly any tongue bite. As I blow the smoke out my nose, I get a small spice, nutty aroma. Taste is great, very mild, not bad at all. If I wouldn't have to travel so far for a good tobacco shop, this would be in my rotation. Overall, a very good tobacco. Okay. Og så er der så en, der kalder sig Margrethe-fan. Det er sjovt, altså, at der er et eller andet det der med sådan, at jamen altså, Sherlock Holmes jo helt udpræget, altså, men Margrethe, det er jo George Simeons detektiv der, ikke? Som jo også er piberyger. Og så se nu ham Jimmix der bruger Edward G. Robinson, ikke? Altså til sit profilbillede. Nå, det er lidt sjovt med sådan nogle ting. Nå, han giver den kun 2 stjerner. Og han mener, styrken er mild, at flavoring er mild, og at smagen er mild. Og at rumduften er et sted mellem behagelig og tålelig. Han skriver så, nice flavor in the porch with some honey reminiscences. A bit disappointing in the pipe. Yes, an easy smoke, but nothing much to say about it. I would say it is a good start for beginners. We wishing to try something else than the most popular blends beginners seem to try first. I remember what I tried years and years ago. Og det er så alt, hvad han skriver. Så er der endnu en af de her emeritusser, eller undskyld, emerita. Endnu en emeritus, kan man sige. Nå, det er så en af undtagelserne her fra det der med, at man ikke kan spore sig ind på, hvem det er. Fordi ligesom ham Jimmix altid underskriver sig, det har ham her så åbenbart også gjort, og han kalder sig altså No Flex. Så skulle man finde andre emeritus-anmeldelser, der underskrevet No Flex, så kan man vel regne med det den samme. Så vores ven No Flex, han har givet den 3 stjerner, mener styrken er mild til medium, finder flavoringen meget mild, synes smagen er medium, og at rumduften er behagelig. Og så skriver han så, the broken flake make this blend easy to pack in any kind of bowl. Like some other blend from McBaron, this also have some honey over it. And that's not a bad thing. Virginia blend is a very pleasant sweet smoke. Burn very fine all the way down. A fine weed indeed. Okay. Okay, og så er vi nået til den sidste i rækken. En, der kalder sig Red, dog med 2 D'er. Han har givet den 2 stjerner, siger styrken er medium, flavoring meget mild, smag medium, og rumduften er tålelig. Og han skriver så, for a Virginia blend, this one is pretty good. Nå, han har ellers kun givet den 2 stjerner. Nå. A better choice
than symphony that I used to smoke years ago. Hvad for noget symphony? Det er sgu da ikke en Virginia, det er da en Burley. Er jeg meget sikker, og det er mange, mange år siden, jeg har prøvet den, men jeg mener da helt bestemt, at det er en Burley. Nå, men altså, okay, den har jeg røget for mange, mange år siden, så det kan godt stå lidt svagt i erindringen. Det må man tilgive ham. Det bærer vi lige over med. There is a hint of vanilla somewhere throughout this blend. Hard to pack and keep lit. Definitely one of the better tint Virginias. Nå, ja ja. Det er sådan lidt skiftevis ros og ris, en positiv ladet sætning efterfulgt af en negativ, og så ligesom kører positiv-negativ hele tiden. Det er en sjov måde, han skriver på, men det er måske sådan lidt det, han prøver. Jeg kan ikke, synes ikke, jeg har stødt på så mange af hans anmeldelser, men det er måske sådan, han gør det, at han ligesom er stræber efter balance. Hard to pack and keep lit. Definitely one of the better til tint Virginias. Det, men altså, det, ja. Men sådan kan man jo godt sige. Ja. Jeg synes jo også, der er noget i det her, der er meget vigtigt for sådan en begynderoplæring. Fordi når man først begynder at ryge pibe, så kender man jo ikke de forskellige tobakstyper, og ved ikke, hvad der smager på hvilken måde. Og så stopper man og tænder en pibe, og så kan man smage et eller andet. Er det smag af Virginia? Er det smag af Burley? Er det smag af noget helt tredje? Det ved man jo faktisk ikke, som helt nybegynder. Og der er der nogle ting, man lige skal ind i, og sådan lige sjusse sig frem og sige, nå, okay, det der, det er Virginia-smagen, ikke? Og det der, det er bøgelæsmen, og okay, og sådan der, ja, okay. Jamen, så begynder man sådan at få en idé om det. Og så netop i forhold til typiske måder, altså den tale om tobak og beskrive tobak, der er også ligesom nogle koder, man skal lære. Hvor at, selvom der ikke sådan er en eller anden fastlagt måde at anmelde tobakker på, så er der alligevel sådan piberyger imellem en eller anden form for sprog, som man skal lære. Og det er jo så også en del af hele den her grundlæggende oplæring, at man ligesom kommer ind i sproget, at man lærer koderne. Og derfor synes jeg faktisk, det er vigtigt at bruge noget tid på de her ting. Og har vi en god lejlighed til at gøre, fordi at jeg kan se med de her sidste tobakker, som jo er sådan supplerende. Man husker, at der lå nogle uåbnede dåser i pakken, da jeg åbnede den, som jeg så sagde, dem lægger jeg lige til side og gemmer til en anden god gang. Det er jo så derfor, der så også er involveret her nogle, hvad man kunne kalde alternativer, af noget, der går mere i retning af kvalitetstobakker. En gang gul kapstan, en McConnell's Maduro. Og så den her, den er lidt specielt, fordi det er, hvad hedder den? Hogarth. Samuel Hogarth hedder de. Som har lavet det, som er, det er et engelsk tobakskog. Det er produceret i England, og der er det med engelske tobakker, der er minimalt med tilsætningsstoffer i, fordi der er simpelthen en lovgivning omkring, at det må man ikke. Så derfor, hvis man vil være sikker på at få ren tobak, så skal det være en engelsk produceret tobak. Det er den her, og det er altså sådan et gammelt, velrenommeret firma, der... Jeg vil nok sige, primært står for en lidt anden type tobakker, men som jo altså så har prøvet at tænke i at lave en begyndertobak. Og når der sådan fra et engelsk firma kommer noget, som er tænkt specielt til begynder, og det bør man selvfølgelig bide mærke i.
Og jeg synes jo nok, at man i hvert fald bør prøve den på et eller andet tidspunkt, sådan rimelig tidligt i sine tobaksopdagelser. Men den hedder simpelthen Beginner's Log, eller den hedder Beginner's Log 2, fordi de havde først lavet en, som de så ikke var helt tilfredse med, og så kom altså så ligesom, den hedder Second Chance, helt præcis, Beginner's Log Second Chance. Og der var jo altså, det er den, der ligger som det næste ark i papirbunken i den der Beginner's Log. Den kan jeg sige, at den kan jeg, den ved jeg, eller jeg kan huske helt præcist, og så det ved jeg, ja, at når vi kommer til pakke 2, der indgår den. Så den vil jeg ikke gøre så meget ud af nu, fordi den kommer vi ligesom til, ikke, i næste pakke. Men for eksempel de her to, den der Lane Limited Bright Virginia og Low Country Natural Virginia, der har jeg kun lige taget firmabeskrivelsen med. Og der er faktisk nogle anmeldelser af begge to. Inde der på Tobacco Reviews, og jeg lærer så vores faste folk, Jimix og Stevie B, de har begge to været der. Så det i forhold til alt det her med sådan at lære sproget og tyde koderne, der synes jeg faktisk, det kan være en god idé at lige prøve at kigge på de anmeldelser. Til Lane Limited Bright Virginia, der er den overordnede udtalelse. Det er jo den, der er hentet fra firmaet. Det skal man være klar over. Det er firmaets egen beskrivelse, man har med at gøre her. Nå, men den lyder... Whether used as a base for your own mixture or smoked straight, Lane Limited's Bright Virginia is a great blend for any smoker's cellar. The ribbon-cut, flue-curried leaf offers a naturally sweet, citrusy flavor with slight bready notes and serves as a base for many of the blending house's famous mixtures. Det vil sige, at det er jo en lidt interessant oplysning, at det faktisk er den, de bruger som basis i mange af deres egne blandinger. Altså, hvor det jo så er en kombi af et eller andet, altså for eksempel en klassisk mixture, eller hvad det nu er. Det er jo også lige meget, hvad det er, men at de i hvert fald den bruges som basis i mange af deres egne blandinger. Ja, om ret meget mere er der vel ikke lige at sige om det. Ja, okay, så er der de her overordnede faktualier, og alt det der med, hvem der har lavet den, osv., osv., det er jo alt sammen Lane Limited. Så typen, det er Straight Virginia, altså Ren Virginia. Ja, og eftersom det er Ren Virginia, ja, så er det altså også det, den består af. Surprise, surprise. Den er det, der hedder Ribbon Cut. Det er også det, der kaldes løst, skåret. Også nogen, der kalder det mixture-skæring, men det er så det, det er. Packaging, den er i bulk. Det vil sige, det er, man køber det sådan i nogle små poser, som jeg jo også viste, da jeg åbnede pakken, at det var det, den var i. Den er fremstillet i USA, og ja, på det amerikanske marked kan man godt få den. Den findes ikke på det danske marked. Og ja, det er det. Så den profil, der tegner sig på baggrund af anmeldelserne, der er konsensus om, at den er meget mild, både i smag og mætning, at der er ikke noget tilsætning af smage, den er ren. Og ja, og stort set alle er enige om at give den 3 stjerner, så ja, sådan er det. Okay, så kommer vi ned i anmeldelserne. Der har vi vores ven Jimix, som har givet den 3 stjerner. Han siger, at den er mild, og han kan ikke smage noget flæver i, og den har en rigtig rar rumduft. Og så skriver han så, The very citrusy, grassy, hay-like, flue-colored, bright Virginias also offer a little dark fruit, slight wood and earth notes, with a very minor spice hit. The nicotine level is very mild, won't bite, but fast puffing may result in a little tongue tingle. Unlike some entrants in this genre, there are no suggestions
of cigarettes in the taste. Burns clean with an occasional rough edge. And a tart fast with a very consistent one-dimensional flavor. Leaves a little moisture in the bowl and needs an average number of relights. Has a pleasant, short-lived aftertaste. An all-day smoke that also makes a good mixer. Ja, altså, det er jo næsten, hvad man kunne vente, havde jeg nær sagt. Der er ikke de store overraskelser i det, men jeg vil omkring Jimmys stil vil jeg godt lige bemærke, lægge mærke til, allerede nu kan man sådan ligesom genkende hans stil. Han begynder ligesom med at tale om, okay, de forskellige komponenter, i det her tilfælde er der jo sådan set kun én, nemlig Virginia, eller der er jo flere Virginia-typer mixet med hinanden. Og så ligesom, hvad er det for nogle smagsassociationer? Det giver, hvor han ligesom ramser alle de adjektiver op, han kan komme op med, ikke? At er den sød, er den høagtig, er den frugtagtig, hvad er den? Det ligesom er noget af det, der er typisk for ham. Og det er ligesom, at det han lige altid gør i første halvdel af en anmeldelse, og så i sidste halvdel, så kommer han ind på sådan noget med, hvor hurtigt eller hvor langsomt brænder den er, bider den, er den meget fugtig og eller sovset og sådan nogle ting, eller er det sådan en helt tør brand, man har, og hvordan er den mere holdt i ild i, og hvor meget skal man ligesom gentænde, og alt det der, ikke? Og så lige en eller anden slutbemærkning, der lidt samler op på tingene. Det har vi set før, og nu kan vi ligesom genkende den måde at gøre det på. Så er der vores anden faste mand, Stevie B. I den overordnede profil, der er han fuldstændig samstemmende med Jimmix. Så skriver han så, Lane Limited Bright Virginia. It's a mixture of medium and light browns and a little on the coarse side. The lighter in color the ribbons are, the bigger they are. Moisture great and the porch note is a standard meadow like Virginia one. In the smoke, the flavors come from each end of the Virginia spectrum. I get a deeper, dirty flavor, yet also some come from the sharper side of a Virginia. It's a well-balanced taste. I can't identify any toppings to bright Virginia. It's an unadulterated blend. The taste of this is high quality, but the only thing to lessen the score is it tends to burn a bit quick. Nicotine mild room note pleasant, 3 stars, og han har brugt en Altidog Lee Van Cleef Friday Pipe, den er købt hos Smoking Pipes Company, det er en nethandel, en amerikansk nethandel, og den var ny, da han røg den. Det er jo ikke, altså han har en lidt anden stil end Jimmix, men altså, det er jo ikke fordi, der er den store uenighed. De er enige om, at det er sådan en meget mild og meget lige ud af landevejen Virginia Tobak. Stevie B's anmeldelse giver indtryk af noget lidt mere komplekst, end Jimmix gør. Der er jeg nok mest enig med Jimmix. Jeg synes altså, den er meget straight ahead. Men jeg kan på en måde godt forstå, hvad Stevie B mener. Og så er jeg jo også enig i, at den brænder ret hurtigt. Det er ikke fordi, det er sådan der de store lange stop. Det er... Den er sådan, ja, det er ikke fordi, det er sådan en stop, man sidder der med en halv aften. Det er det altså ikke. Ja, og
ret meget mere er der vel ikke at sige om det, men det man jo så kan se her, og der er kun de to anmeldelser lige præcis den, men det er jo meget sjovt at se, at hvor vi jo kunne se med den forrige, den Mark Baren der, at der var jo faktisk en del uenighed mellem Jimmy X og Stevie B, at her er de sådan set meget enige i det store hele overordnet, med nogle ganske små nuancer og detaljer, og de jo så har hver deres stil og hver deres måde at gå til det på, og måde at fortælle om det og så videre. Men at her er der egentlig ret stor konsensus, de er ret enige her. Og man har ikke sådan svært ved at se, at det er den samme tobak, der er tale om her. Ja, der er ikke mere til den, men så til Low Country Natural Virginia. Der firmabeskrivelsen lyder Low Country's Natural Virginia. Made from choice old belt red and bright Virginia, this ribbon cut leaf offers a naturally sweet flavor with notes of hay and citrus. Kort og godt, det er hvad der er til det. Så i de der overordnede ting, ja, det er mærket, det er jo altså Low Country Pipe and Cigar, og den er fremstillet af Cornell & Deal, det er ren Virginia, den er i ribbon cut og i bulk og laves i USA, og den er findes faktisk på markedet, men jeg må så endnu en gang sige, desværre ikke det danske. Så den profil, der tegner sig på baggrund af anmeldelserne, det er, styrken skulle ligge mild til medium, at der er ikke nogen smagstilsætning af sporer. Den har en behagelig rumduft og en mild til medium smagsfylde. Og sådan det gennemsnitlige karakter ud af 9 anmeldelser, det er 2,56. Altså ja, lidt over 2,5 i nærheden af de 3. Første anmelder på banen er en, der kalder sig F.R. Tom, som har givet den 3 stjerner. Han mener, at styrken ligger omkring mild til medium. Han kan ikke finde nogen smagstilsætning. Han mener, at smagsfylden også er mild til medium, og at den har en rumduft, der er et sted mellem behagelig og tålelig. Nå, og så skriver han så, The tobacco came at a good level of hydration for me. It is a mix of tans in a medium ribbon. There are some irregular chopped bits, but it is really a short ribbon. Smoked, this is lightly sweet, and it is a pleasant smoke without much wow. In terms of all the standard Virginia adjectives, it is a little grassy with tart edge. You approach and never quite get to. It was an easy smoke and was easy to repeat. It did not burn hot or require a lot of relights. I have no regrets, but this did not punch any buttons for me. I can believe it would make a good mixer. I can also believe it would make a great tobacco to tone and extend blends that are too strong for you in terms of topping or nicotine. Okay. Ja. En jævn god tobak, som der altså ikke er så meget spræl ved, men måske kan bruges til at fortynde en kraftig sag. Det er vel sådan det overordnede, men altså han siger, at den er okay. Den er fin nok, men det er bare ikke sådan det helt store eventyr, det her vel. Nummer 2 i rækken er vores ven Jimmix, som har givet den 3 stjerner. Han mener, at såvel styrke som smagsfylde ligger mild til medium. Han har ikke kunne finde nogen smagstilsætning, og han synes, at rumduften er behagelig. Og så skriver han så, The Bright Virginia provides a lot of tart and tangy citrus, plenty of grass and hay, some floralness, wood, bread, and a few sugar, spice, honey, and acidic, hvad
fanden er det? Nå, det ved jeg ikke. Acidic notes. It is the lead component. The old belt Red Virginia offers mild, tangy, dark fruit, earth, wood, breath, light floralness and vegetation, along with pinches of sugar, spice and a touch of malty vinegar as a secondary supporting player. The strange and nick hit are a couple of steps past the center of mild to medium. The taste is a notch past that level, falling a couple of rungs short of medium. Der er jeg faktisk meget enig med ham i det. Hvis man husker, hvad han sådan har sagt om de to foregående, og måske især den der Bright Virginia, som han jo altså havde sagt, sat som både styrke og smagsfylde som mild. Og altså, så den her skulle være lidt kraftig, og det er også sådan, jeg oplevede den. Og der synes jeg helt klart, altså i den måde, jeg sådan oplever den, og som den forplanter sig i mit system, og til sig der, der synes jeg helt klart, at de her tre, altså den Mark Barren og Bright Virginia, og så nu den her Natural Virginia, der er det helt klart den kraftigste af de tre. I hvert fald mætningsmæssigt. Altså, når man taler om mætningen, altså det, man normalt forstår ved styrke, eller nick hit, som han jo har for vaner, kan jeg kalde det gimmicks der, altså nikotinsparket, så er der lige en anelse mere tyngde i den, altså uden at det på nogen måde er en kraftig tobak. Vi er stadig i den milde ende, men altså forholdsmæssigt, i forhold til de to andre, så er der lige lidt mere tyngde i den. Jeg kan huske, at jeg blev, da i under den her prøvesmagning her, hvor jeg jo altså har skiftet rundt imellem dem og så videre, men da jeg tog det første stop af den her Natural Virginia, der blev jeg egentlig lidt overrasket og tænkte, nå, okay, der er der lige lidt mere i den her, og hvor jeg tænkte, okay, der var måske netop, fordi jeg havde gået og røget de andre, så det var jeg var måske lidt, hvad skal man sige, jeg er måske lidt blevet vendet af med kraftigere ting, altså selvom det ikke på nogen måde er kraftigt, men altså, det var bare kraftigere end de andre. Så det er noget rent forholdsmæssigt. Men det var helt klart også min oplevelse, om jeg synes, den smagsmæssigt, altså i smagsfylde af den kraftigste af dem, det ved jeg ikke, om jeg synes. Der hælder jeg måske mere til at sige, den var bare end det, at der synes jeg egentlig, der trænger flere ting igennem. Eller det er måske bare, fordi den er sødere, at den der sødme trænger igennem, og det er den, der ligesom bliver det markante. Om der er så meget ud over det, altså jo, altså der er det måske, ej, det ved jeg ikke, det er en svær vurdering, som jeg ikke rigtig vil sige noget om, helst ikke vil sige for meget om, nå. Men undskyld, det var en lang afbrydelse her, det ved jeg godt, men jeg synes faktisk, det er vigtigt at nævne det her. Så skriver han videre. Has some rough edges, but won't bite. I suggest a moderate puffing cadence to avoid potential harshness. But you've had to be a very fast smoker to experience that. Burns clean and mostly cool at a reasonable rate. With a very consistent, mildly sweet, floral, lightly spicy, acidic flavor that extends to the pleasant, short-lived aftertaste and room note. Barely leaves any dampness in the bowl and requires few relights. A fairly easy-going all-day smoke that also makes a good mixer. Yeah, at nu vil jeg lige have lov at sparke en ting mere ind, for prøv at se den her i forhold til hans anmeldelse af så Bright Virginia, og bemærk, at han fremhæver, at når man sammenligner de to anmeldelser, så er det tydeligt, at han mener, at den her er lidt kraftigere, men ellers i det overordnede, og altså i smag og så videre, hvordan smager der, hvad er det for en slags smag og sådan, så videre, der er det tydeligvis, at der minder de meget om hinanden, de ting, han skriver.
Der er nogle varianter, nogle små forskelle, men altså, det er tydeligt, at vi er inden for det samme område. Og det er bare lige det, jeg vil påpege her. Okay, lad os gå videre. Så den næste i rækken, det er en, der kalder sig Jacinto Cupboard. Det har mener jeg været stødt på et par gange, så han har nok skrevet nogle flere anmeldelser derinde. Jeg kan ikke lige huske i forbindelse med, hvad det var. Nå, men i hvert fald så har han givet den 2 stjerner. Han mener jo som de andre, at såvel styrke som smagsfylde er mild til medium, har ikke kunnet smage noget smagstilsætning, og mener, at rumduften er tålelig. Og så skriver han så, "This is a fine ribbon. I'd just about call it a shag. With a surprising amount of light leaf, the back note is sweet and citrus. Packs and burns easily. This is one light to tobacco. As one might expect from the type of leaf here, this is all treble notes with not a great deal of complexity. It is clean and simple and can wear a towards harsh without a careful cadence. This is likely a dual use tobacco. Natural bright wee Virginia shags are not usual fare in pipe tobaccos. Still, it works okay in a pipe, and I quite enjoyed this as a change of pace to tobacco. Party cucularly given its amazingly low price. As I noted, with its stable made the LLC we Virginia and Oriental, this baccy would serve as a good starting point for pipesters wanting to add continental leaf to customize their own blends. Somewhere between 2 and 3 for me, but marking as a 2 because the secret-like taste of this baccy will alienate some." Nå, noget cigaretagtigt, der vil genere nogen. Synes han det, at den smager cigaretagtigt? Det synes jeg egentlig ikke, den gør. Nå, men ja. Igen, det er så forskelligt, som man kan opleve det, men altså i det store hele, så er det jo ikke, fordi han afviger meget fra de andre. Altså han er også ligesom på den der linje med, når jamen, det er sådan en lige ud af landevejen tobak uden de store armbevægelser. Ja, og det er så det. Den næste i rækken er en, der kalder sig C.R., og i modsætning til den foregående anmelder, der kun gav den 2, så er han altså helt op på en topkarakter med 4 stjerner. Men ellers så følges han ved de andre i de øvrige punkter, ikke? At han siger i hvert fald, styrken er mild til medium, men han mener faktisk, at smagsfylden er op på en medium. Men ellers så, ja, altså ikke noget smagstilsætning og en tålelig rumduft. Og så skriver han så, "Much could be said regarding to the psychology of opinion and bias here. But so suffice to say that if low country change is named to hoity-toity and put this blend into a $12 tin, it would receive far more high recommendations than the low nut I'm giving it here." Okay, han mener altså, at der er en del snobberi indblandet i anmeldelserne, at det er fordi, det er en billig tobak fra et firma, der kalder sig Low Country, ikke? Altså, tror folk, det er noget møg, og så påvirker det deres anmeldelser, for han synes altså, det er en tip-top tobak, det her. Nå. While many might feel justified in starting or off the assessment of Natural Virginia at 3 stars based simply on its low cost, that is precisely why I must give it 4. I've smoked several pounds of this stuff.
I can't deny that I love it, especially after a few months of aging. Okay. Den skal lige have lidt tid i lineskabet, men så er den altså også rigtig, rigtig god, mener han. Og så skriver han så videre, This is nothing but raw, red and bright, and its taste reminds me of the Virginia found in MB, det må være MacBarren's Acadian Pyrrhic, ja, det er fra HH-serien, en række noget bedre tobakker, de lavede på et tidspunkt, og så er det svære holdt op med, eller i hvert fald ikke har på det danske marked mere. Det er altså rigtig ærgerligt, vil jeg så lige sige, for den der HCH-serie, den var vi vist mange, der var glade for, men åbenbart ikke nok til, at de mente, det kunne betale sig. Undskyld, det var et sidespring. It may arrive a little wet and require a bit of drying time to stay lit. It burns clean and has no bite at all. The sidery red dot dominates the profile to my palate, but I get plenty of sweet grass and hay alongside. Bear in mind the ball I have just packed to accompany this review has been aging since April. It's 6 months old. The fresher it is, the more the lemony cream of the bright seems to prevail. This is easily an all-day smoke for anyone who can appreciate an honest naked tobacco. And at just over $1 an ounce, how could it not come highly recommended? Yeah, okay. Han er meget begejstret, men når man ser ind bag begejstringen, så er han jo i virkeligheden meget på linje med de andre, ikke? An all-day smoke og honest naked tobacco, det er jo meget på linje med de andre. Det er simpelthen en... Det er en meget ren Virginia, vi har her og der, og det er sådan set bare det, det er, og hverken mere eller mindre. Og selvom han måske virker lidt overbegejstret og gør lidt meget ud af, at en så god tobak sælges så billigt, det er selvfølgelig lige bemærkelsesværdigt, det er jo slet ikke det, men altså, bortset fra det, Så har han vel ret i, at netop fordi, jamen det er, og hverken mere eller mindre, så handler det også ligesom om at forholde sig til det, og ikke gøre den til hverken mere eller mindre end det. Så ja, det er vel sådan rundt regnet, hvad der er at sige om det. Og så er der en, der kalder sig William H. Hardy, som har givet den 2 stjerner. Han mener, at både styrke og smagsfylde er mild, ingen smagstilsætning, tålelig rumduft. Og skriver så, pretty middle of the road as far as Virginias go. Not bad, but nothing impressive. I think it will be a fine. I think it will be fine as a mixer, since I really like the natural Virginia and Oriental from Low Country. Alone, however, there's very little in flavor and little strange. It gives a rating of meh, with a dash of disappointment. 2 star, maybe 3 as a mixing tobacco. I'll need to mix it with something just to keep my interest. Nå, ja. Den skal altså blandes med noget andet, før der er noget sjov ved den, mener han. Nå, den næste kalder sig Dr. Who, men altså med H. H-O-O, ikke noget W. Og han har også givet den 2, men mener jeg faktisk, at styrken ligger medium, men derimod at smagen er meget mild. Okay, men han er i hvert fald enig med de andre i, at der ikke er noget smagstilsætning, og der er en tålelig rumduft. Han skriver så, straight with Virginia flakes are some of my favorite tobaccos. I especially enjoy GLP
Union Square and C&D opening night. Unfortunately, I've never in 30-something years of pipe smoking ever been able to get a Virginia ribbon to behave for me. I was hoping this one from a company and blender I like and made of quality ingredients might be the one. Sadly not. My bag arrived at a good modification level, so I filled and fired up a medium-sized briar straight away. It packed and lit well, but from the beginning it burned hot, no matter how hard I tried to control my puffing. I'm honest about my less than refined palate in my review spot. Usually, I can get at least get some sense of what the brethren are talking about. Not with this one. I got just a hint of that mixed Virginia flavor towards the last quarter of the ball, a few puffs before it went out. For now, I can't recommend it, and as I said, it arrived at what I would consider optimum smoking moisture level. But I'm going to let it dry out a little more and give it another go. Maybe that will make all the difference, or maybe, as others have suggested, it will render it suitable for a mixer. Stay tuned. Okay. Han har altså ikke været begejstret. Han er udpræget flækryger, så de der sådan løse udskårne, upressede produkter der, det er altså ikke lige ham, og dem kan han altså ikke lige få til at te sig, som han gerne ville. Der er det jo vigtigt at nævne, der er nogen, der har det lige stik omvendt, og synes, at de altså slet ikke kan få flæks til, at de slet ikke kan forlige sig med dem, og har det meget bedre med de der udskårne, så altså det er sådan en smagssag og temperamentsspørgsmål. Så det er jeg egentlig lidt glad for, at han nævner det her, så vi lige kan komme omkring det spørgsmål. Altså nu har vi jo indtil videre bevæget os netop i de udskårne produkter, sådan som man traditionelt gør. Og så sætter man lige flæks ind lidt senere. Også fordi der er en anden stoppeteknik og sådan lidt forskelligt. Så jeg er faktisk lidt glad for, at det her bliver nævnt nu. Og så kan man jo se, at nu folk, der er på begynderstadiet, der vil jeg altså mene, det er altid godt at begynde med de udskårne produkter. Som sagt, det er også det, der ligesom er den traditionelle vej at gå, at det er det, man begynder med, og så leger man med flakes lidt senere. Men videre i rækken af anmeldelser, den næste, det er vores gode ven Stevie B. Han har kun givet den én stjerne. Han er virkelig ikke særlig begejstret. Han mener, styrken er mild. Smagstilsætning extremely mild, det vil sige, at han udelukker ikke, at der kan være en lille bitte smule. Smagen mild og rumduften et sted mellem behagelig og tålelig. Han skriver så, low country pipe and cigar natural Virginia, a well rubbed blend, mostly medium brown with a few lighter specks. I can't foil the moisturous. There isn't much to say about the smoke. To me, it tastes like a bland Virginia and becomes exceedingly boring after half a bowl. It lacks the ripe, fruity, zesty qualities that I like in a Virginia. There's a subtle sweetness, but this doesn't add enough to raise the rating. Due to the fine cut, it tends to burn fast, so requires a tentative technique. Nicotine, mild. Room note, pleasant to tolerable. Low country, natural Virginia. Sorry, but I'm stuck on one star. Not recommended. Okay.
den har han altså ikke meget pænt at sige om. Det synes han altså er, at det rent ud sagt er røvkedelig, mener han. Den næste er en, der kalder sig Jay Ward. Han har givet den 3 stjerner. Både styrke og smagsfylde, mener han, er mild til medium. Ingen smagstilsætning og en tålelig rumduft. Og han skriver, right away, it's easy to detect the bright and red Virginias. There's a bit of brown sugar sweetness, some grassy hay notes, with just the faintest hint of citrus. While the red Virginia adds some earthiness breath, a slight red fruitiness and a pinch of spice. At times, it's a bit sharp, a bit rough around the edges, though. It's a good old all-day smoke type of blend that stays relevant due to the price point. Okay. Og så er vi nået til den sidste i rækken. Det er en, der kalder sig givet den 3 stjerner, mild til medium både i smag og styrke. Ingen smagstilsætning, tålelig rumduft. Jar note of sugar spices and mild sour fruit. Tobacco cut is mostly ribbon shag. The yellowish tan or orange and red tobacco has a high moisture content. Drying may be preferred. Burns moderate with few relights. The strength is mild to medium and nick hit is mild. No flavoring detected. Taste is mild to medium and mostly consistent. With notes of wood, spice, very bread, earthy, floral, tangy, lemon zest, dry, mildly bitter, citrus, a sweet vegetation, background note, and a moderate peppery refill. Room note is tolerable, and aftertaste is great. Ja, okay. Det er rundt regnet det samme, som alle de andre også skriver. Så ja, man kan sige, at der er en rimelig konsensus omkring den her tobak. Trods diverse forskelle, som jo egentlig går mest på, om folk kan lide den eller ej, og hvor meget eller hvor lidt de kan lide den. Altså når det kommer til at tale om, hvad er det for noget? Jamen altså, så er der jo altså faktisk en ret stærk konsensus. Altså når vi skal prøve at samle lidt op på det her, så kan man sige, det er 3 tobakker, der er relativt nært beslægtede. Især den der Bright Virginia, Natural Virginia, hvor den der McBarn-ting skiller sig lidt ud, er lidt mere sødelig og sådan noget. Og man kan jo godt se med de her anmelder, især hvor det er den samme anmelder, der har anmeldt både Bright Virginia og Natural Virginia, at så er der ikke så meget forskel på, hvad de skriver i de fleste tilfælde, i hvert fald med nogle enkelte undtagelser måske. Og det er jo, altså fordi man kan sige, at de her 3 tobakker er ret nært beslægtede. Det er, hvad man sådan kan sige, god, jævn, lige frem, uden de store svinggærner. Og derfor så, på den ene side, så kan man sige, jamen det er jævn, god, ærlig tobak, uden så meget degedare. Men netop des årsag, så er det måske ikke helt det, man almindeligvis vil beskrive som spændende tobak, altså netop fordi de er meget lige ud af landevejen, ikke? Men altså vi er helt klart gået et trin op, altså kvalitetsmæssigt i forhold til de her moderne mixtures. Og det her, det er ligesom noget, der er hæderligt og ærligt, og der er sådan er det, men altså som sagt meget straight. Og ikke sådan, hvor man siger, nej, hvor er det spændende, og det er det egentlig ikke. Det er bare jævnt god tobak og færdig arbejde, og ikke så meget pjat. Jeg har jo så selvfølgelig også eksperimenteret lidt med at sammenligne de her 3 relativt rene Virginia'er med nogle af de her foregående, dem jeg nu havde nogen rester tilbage at prøve med.
Og det, jeg jo, det, der måske først i fremmest forekom mig at være et interessant forsøg, det var, at selvfølgelig lige at se de der to Mark Barnes i forhold til hinanden, den her Modern Virginia og Virginia Blend Ready Robert. Så der var en dag, hvor at jeg havde jo taget stop af den der Virginia Blend Ready Robert. Og så som dagens næste stop, tog jeg så i stop Modern Virginia Loose Cut. Forskellen er meget klar, vil jeg sige. Der er slet ingen tvivl om, at Virginia Blend Ready Robert er meget mere end ren Virginia. Der var forskellen altså meget tydelig. Min første association, nu havde jeg jo gået der i flere dage, her i over en uge var det vist, ja, det kan jeg slå ind. Nå, det er også lige meget, hvor lang tid det var. Men altså, i hvert fald var jeg jo altså kommet ind i de her tre Virginia'er, og så lige pludselig stikker sådan et stop af den ind. Min første association, det var Sweet Dublin, eller jeg må jo hellere sige Sweet Dublin, som jeg husker den, som den står i min erindring, fordi det var altså mindst 30 år siden, jeg sidst har fået stop Sweet Dublin, og det kan vist ikke engang gøre det. Vi skal vist op på noget mere end det, men mindst 30 år siden, så ja, det er jo selvfølgelig, som erindringen var, men det var det første, jeg kom til at tænke på. Så det virkede altså med andre ord meget sådan moderne mixture-agtigt i forhold til de her Virginia-tobakker. Så der er slet ingen tvivl om, at vi har taget et hop herover i en anden kategori. Så har jeg indimellem røget lidt Porter House, og kommer nok til i at egentlig vende lidt tilbage til det synspunkt omkring, at den nok er lidt mere blød og mundvenlig end de her lyse, lette Virginia-typer. Selv de her tre, som jo altså er i den mere mindre skrabe og tungesvidende ende, der var en klar forskel, at altså, den er blødere og rundere i det, i mundfornemmelsen. Og det sjove er, selv nu her, hvor jeg sådan var kommet over i de her rene Virginia'er, og faktisk synes, det var rart at komme over i, så må jeg sige, jeg synes ikke, Porter House smagte ubehageligt. Den har den her, ja, den er ret sød. Ret sødelig smag, og hvor man godt kan mærke et eller andet sådan kæset, flavoret, hvor meget eller hvor lidt det nu er, det ene og det andet og det tredje, uden at det sådan bliver en eller anden meget påtrængende flavor af et eller andet sådan meget markant, og så smager den af, ja, af et eller andet, ikke? Aprikos eller kokos eller hvad det nu kan være, ikke? Altså, sådan er det jo ikke. Der er sådan et eller andet præg af kaffe med sukker i, havde jeg nær sagt. Måske. Og så kan der godt i nogle enkelte sug kan der komme sådan et eller andet lidt ubestemmeligt slikbutikspust, men det er virkelig ikke noget, der mæser sig på og er påtrængende, og det er slet ikke noget, der er der konstant. Det er sådan lige en enkelt gang imellem, kan man lige ane et eller andet, hvor man tænker, håber, det er lidt chokolade, det der, eller hvad var det, ikke? Og meget diskret og underspillet, og den er faktisk ret egentlig behagelig og okay. Så jeg tror egentlig godt, jeg tør stå ved at anbefale den sådan til begynderens første fumle tobak, men som sagt, også en, man sådan relativt hurtigt skal videre fra og ikke blive hængende i. Men jo, det kan godt være en af dem, eller være den, måske man begynder med, og så videre til noget andet. I stil med det, jeg har skitseret. Nu lige præcis de her tobakker, jeg har skitseret, det er jo lidt ærgerligt, at de er stort set umulige at skaffe. Nogle af dem findes faktisk stadig på markedet, men ikke det danske marked. Og så skal man have dem fra udlandet, og der kan være alt muligt bøvl med toldafgifter og altså noget. Men altså, det er det, jeg siger, jeg tror, man kan finde noget tilsvarende.
Og mobberne har jo faktisk gjort et godt stykke arbejde med ligesom at få dækket den del af spektret ind og lave nogle forskellige ting. Og udover de her standardblandinger, som alle mobførende forretninger har, så laver de jo også mange specielle blandinger rundt til forretninger. Der, altså, der skal man måske lige kigge sig om og kigge, hvad der er i nethandel fra forskellige butikker, for der kan altså være en del forskel. Bare når man, altså bare tag de to store, ikke? Altså der er jo altså Danish Pipe Shop i København, og så er der den der i Aarhus. Hvad er det, den hedder? Hedder den bare Aarhus Vin og Tobak, eller sådan noget? Og så er der... hvor er det nu henne? Nå, men der er jo altså de her 3, 4, måske 5 store, sådan fordelt rundt omkring i det danske land. Og så er det lige, hvor man bor i landet, men hvis man bor et andet sted, så har de jo nethandel, så man kan få sendt det. Og der kan man se, hvad de sådan har af særlige mobblandinger. Det er lidt forskelligt fra sted til sted. Og hvor der kan det jo godt betale sig at lige kigge lidt og studere der. Der er det at sige til det, de er lidt dyre, de blandinger, men altså... Det kan man jo lige så godt vende sig til først som sidst, at hvis man skal ryge ordentlig tobak, jamen, så er det altså dyrere end folketobak. Basta, bum, og sådan er det. Og der ligger det altså nok sådan rimelig fast. Det havde jeg jo på et tidspunkt i en video, jeg lavede for lang, lang tid siden, nogle overvejelser om prisforholdet, og om det egentlig har ændret sig med årene, og så... troede egentlig, det havde, men så kiggede lidt nærmere på det og fandt ud af, at det har det faktisk ikke. Forholdet er nogenlunde det samme. En kvalitetstobak, den koster altså rundt regnet omkring det dobbelte af en folketobak. Og det er selvfølgelig også en overvejelse, den enkelte må igennem, om de vil ofre det, og om de synes, jamen okay, hvis det koster dobbelt så meget, er det også dobbelt så godt. Og det kan man jo kun selv vurdere, om man synes, det er. Jeg vil selvfølgelig anbefale det, altså ud fra en række grunde, som jeg har nævnt masser af gange og været inde på, men altså simpelthen ud fra, at jeg jo altså tilhører den konservativ blok. Os, der er så gammeldags, at vi altså mener, at tobak skal smage af tobak, og ikke alle mulige andre underlige ting. Men hvor jeg jo altså også har prøvet at være fair over for det modsatte synspunkt, og altså fremhæve, at det jo ikke noget, man behøver at mene. Man kan være uenig i det og se på det på andre måder. Men jo, altså det er jo det, jeg mener. Jeg mener, at tobak skal smage af tobak. Jeg mener ikke, det er heldigt, at et såkaldt tobaksprodukt, at omkring en tredjedel af produktet faktisk er alt muligt andet end tobak. Jeg mener jo altså, at en så stor procentdel som muligt af produktet bør være tobak. Og at diverse former for tilsætningsstoffer, som altså kommer til at altså udgøre en så lille procent som muligt. Det lægger jeg jo ikke skjul på, men jeg siger jo også altid, at man skal altså huske det her med logikken og den logiske fejlslutning, at man kan ikke slutte fra er til bør. Så man kan altså ikke bare sige, det er bedre tobak, ergo bør man ryge det. For man kan ikke slutte fra er til bør. Det er en overvejelse, hvor man selv må tage stilling. Men jeg har jo ikke lagt skjul på mit synspunkt. Men som sagt, jeg synes, jeg har forsøgt at være fair over for det modsatte synspunkt. Det var en lang snak, jeg kom ud i her, og egentlig meget længere end det, jeg ville sige, for jeg ville sådan set bare sige, at
at jo, der er helt klart en forskel på de her moderne Mischias, og så de her rene, mere rene Virginias med de her tre sidste. Der er helt klart en forskel. Og når man har gået bare nogle dage med de her rene Virginias, så mærker man en tydelig forskel, hvis man så tager stopper et, lige putter et stop ind af noget af det andet. Så lige pludselig siger man, hov, nå, ja, okay. Nå, var det sådan, det var? Okay. Jamen, okay, der er noget her, der er anderledes, ikke? Det var jo egentlig bare det, jeg ville sige, kort og godt. Og så kom jeg ud i en lang smøre her, og ja, så lad mig ikke tygge mere langhalm på det. Så vil jeg lige sparke en bemærkning ind, netop om det, jeg tidligere var rundt om med, at schusse sig ind på en bestemt anmelders måde at gøre det på. Vi har jo nu set, at Jimmix og Stevie B, de dukker op hele tiden, så det er sådan virkelig de faste folk. Men der er også nogle andre, blandt andet en, jeg har lagt mærke til, det er en, der kalder sig Pipestud. Og ham vil jeg altså også anbefale, at man bider mærke i, fordi han har altså også anmeldt rigtig, rigtig mange tobakker. Og så vil jeg jo så, som sædvanligt, slutte af med at sige, at hvis man lige tilfældigt falder over den her video, så kan det godt være, at man synes, det ikke giver særlig meget mening, fordi det er en del af et større sammenhæng af en hel serie videoer, og de er primært lavet til min hjemmeside, ikke? Så hvis man falder over det på YouTube, kan det måske være lidt svært at hænge på og følge med i, hvad der foregår, fordi på hjemmesiden er det kombineret med nogle andre ting. Og derfor så skal man gå ned i videobeskrivelsen, og der er nogle links, som man kan gå ind på. Og så lige pludselig så, aha! Så soren er det. Og det her med eksternt materiale, og at man ikke helt får det optimale udbytte, det kommer så til blandt andet til udtryk med, at med de her papirer, som altså om et øjeblik vil køre meget hurtigt hen over skærmen, så det nok kun er ekstreme hurtige læsere, der kan nå at se, hvad der står. Men dem kan man altså finde inde på min hjemmeside, og så sidde og læse stille og roligt i sit eget tempo. Så dermed så siger jeg tak for nu, og ønsker god røg til alle.